Jeg har ikke haft nogen idé om, hvordan mit hår skulle klippes i dag. Og så har jeg set Friends sådan 15 gange. Altså, jeg synes, det er vigtigt, at man respekterer hinanden online og sådan noget. Ja, ja. Det er den her klokken 10. Nu er vi skolefoto her på onsdag. Det er perfekt. Jeg har ikke haft nogen idé om, hvordan mit hår skulle klippes i dag. Jeg hedder Milo, og jeg spiller Gio i serien. Jeg går i 2. G på Falkenhavns Gymnasium, så det bruger jeg selvfølgelig meget tid på. Og så ellers arbejder jeg inde i FC København Fanshop, og følger også generelt fodboldklubben FC København. Hej, altså, det er fucking fest, det der i 19 der. Snakker du kameraet? Ikke nu. Først nu, når skinen er færdig. Jeg hedder Erik, og jeg spiller Carlos Emil i serien. Jeg går i 9. klasse. Jeg spiller basket, og så træner jeg, og går til guitar også. Og så hænger jeg ud med mine venner. Ej, det ser faktisk også vildt fedt ud. Og så har jeg set Friends sådan 15 gange. Skal jeg lige til min øreringe? Jeg vil bruge noget saltvand, eller noget skum. Jeg hedder Sienna, og jeg spiller rollen som Gry. Altså, Gry er meget kreativ, og det vil jeg egentlig også beskrive mig selv ret meget som. Jeg går i 7. klasse, og så danser jeg både ballet og moderne dans. Hvorfor synes du, at den her tv-serie har et vigtigt emne? Hvad er din egen holdning til unges sociale liv på nettet? Det har selvfølgelig et meget vigtigt emne at tage op her. Også især her i nutidens samfund, hvor vi lever meget over teknologi. Altså, jeg synes, det er vigtigt, at man respekterer hinanden online og sådan noget. Og, det er ret alvorligt, når digital mobning sådan foregår, og det er ikke altid, det lige bliver taget sådan seriøs hånd om det. Så jeg håber, at den her serie den kan få folk til at reflektere lidt mere over, hvad de deler på nettet. Ikke desto mindre, hvor meget det påvirker. Så. Ja, det ved jeg ikke, hvor fint. Det håber jeg. Satan, den nælede du da bare. Ja, spørgsmålet, om vi kan næle hårdt. Ja. Det var altså sådan, det så ud, da jeg blev klippet til min rolle som Chief. Jeg kan godt se, at det begynder at blive lidt langt igen, så det kan godt være, at jeg lige skal få mig en ny tid. Men jeg vil sådan set bare sige tusind tak, fordi I lige så med på den her lille video. Og så må jeg endelig love mig at hoppe ind på DRTV, hvor I selvfølgelig kan se stikker med vores flotte nyklippede hår på det tidspunkt. Og de kostymer, vi også prøvede samme dag faktisk. Så hop ind og se, hvordan det hele udfolder sig.